Nico! My cousin! I can't believe it! You're here! Welcome to America! Bravo, Barazzaro! Velkommen til GR TV. Thomas, i år får vi GTA 4 på gaden. Forhåbentlig. Hvad kan vi forvente os af nye ting i GTA? Det er sådan lidt svært at sige, fordi at studiet har holdt kortene meget tæt til kroppen. Men altså selvfølgelig alt det, der nu skal følge med flyttet til en ny platform. Så meget flot grafik. Sikkert også en meget større verden. Og så har jeg studiet jo allerede været ude at sige, at specielt hvis du er Xbox 360 ejer, skal der med tiden komme nogle virkelig store downloadable pakker med helt nye udfordringer, helt nye baner sådan til spillet. Men kan vi forvente os noget nyt gameplaymæssigt? Eller er det bare GTA? Jeg tror på, og det er meget bygget på sådan gæt og så videre. Altså jeg tror på, at det bliver et refinement af alt, hvad vi har set indtil videre. Altså sådan en forbedring af alt, hvad vi har set indtil videre. Med et par små nye skub historier. Altså jeg ved ikke rigtig, hvor godt jeg synes, det der rollespilsagtige system, der var i det sidste spil, fungerede med, at du kunne træne dig selv til at blive stærkere og så videre. Det er sådan en idé, som lyder rigtig godt i teorien, men i spillet fungerede det ikke vanvittigt godt. Så jeg ved ikke, om de har pillet det ud igen, men bare det, at de førhen har implementeret en idé, som har så stor indflydelse på gameplayet, tyder på, at de er villige til at gøre det igen, tyder på, at de ikke er nødvendigvis bare stille sig fast i, sådan har spillet altid set ud, sådan kommer det altid til at se ud. Det ser ud til, at Grand Theft Auto endeligt er blevet voksen, og her snakker vi ikke påtaget voksen, her snakker vi ikke, vi vil gerne være gangster, vi snakker en decideret voksen historie om en indvandrer, der kommer til et fremmed land og prøver på at skabe sig et liv, som han egentlig bare troede eksisterede til ham i forvejen og så videre, og det synes jeg personligt virker til, at teamet endelig sådan ved, hvad det er blevet voksen, frem for bare at sige, hey, vi giver en masse små børn mulighed for at lege voksen. Altså nu er Grand Theft Auto jo et spil, som er et af de mest ventede spil. Folk har virkelig høje forhåbninger og forventninger til det her spil, fordi de har jo ventet på et Grand Theft Auto-spil til næste generations konsollerne, siden Xbox 360 kom ud. Ja. Og nu kommer det så endelig. Tror du, folk bliver skuffet? Jeg tror, der er nogen, der vil blive skuffet. Altså, det er sådan lidt, det kommer an på, hvordan du ser på det hele, ikke? Fordi at jeg tror, uden igen at vide, hvor meget nyt der kommer i spillet, jeg tror, der er mange, der vil blive skuffet over, at hoppet til næste generation primært kommer til at betyde flottere grafik, og selvfølgelig et mere glidende billede og så videre, som alt sammen er lækkert, men hvor meget nyt der kommer, det er svært at sige nu. Og hvis der ikke kommer virkelig meget nyt, vil der helt sikkert være mange, som vil stå tilbage og sige sådan, jamen var det virkelig det, vi ventede på i så længe. Omvendt er der altså, jeg ved ikke hvor mange millioner købere af Grand Theft Auto, som ikke nødvendigvis behøver noget nyt, som bare gerne vil have et spil, der fungerer lige så godt som de sidste, og måske endda bedre. Det er det næsten lige meget, hvad du laver, så længe der står Grand Theft Auto på pakken, giver dem muligheden for at stjæle biler og skyde mennesker, så er de tilfredse. Ja. Så. Men spillet kommer jo både til PS3 og til Xbox 360. Ja, det gør det. Så Xbox-fans, de kan også nyde lidt godt af den. Helt sikkert, og hvad der er rigtig spændende er, at alt, hvad der indtil videre er blevet vist, har været for Xbox 360-versionen. Og det er sådan lidt underligt, fordi at på PlayStation 3, der er det jo allerede mere eller mindre stadfæstet, at den kommer til at benytte sig af harddisken. Men på Xbox 360, der er det jo altså, der bliver solgt en masse maskiner uden harddisken. Og hvordan de vil få det til at køre på maskinen uden harddisken, har faktisk været et af de spørgsmål, som hyppigst er blevet stillet, uden at blive besvaret. Og det er sådan meget spændende, om den kan streame den her kæmpe store verden direkte fra DVD-drevet, eller om du ved, om det bliver det første spil, hvor der simpelthen på pakken kommer til at stå, du skal bruge harddisk for at spille det her spil. Og hvis de gør det, så vil de allerede igen skære stort publikum fra, ikke? Tror du selv, at du bliver skuffet? Jeg skal være ærlig at sige, at jeg har aldrig været den største Grand Theft Auto-fan. Jeg er mere til sådan et lidt mere fokuseret gameplay. Altså, jeg synes, det er fantastisk, at du har en mulighederne, men det betyder samtidig også, at det er sådan lidt, hvad skal jeg nu? Nå, okay, så kan jeg køre ud og stjæle en bil og så videre. Men skulle jeg vælge et, så er det uden tvivl det her, jeg har glædet mig mest til. Og det er det, fordi at jeg godt kan lide det reelt set ser ud til at være blevet voksen, frem for at være sådan påtaget voksen. Altså du ved, frem for at være sådan meget sådan, vi har set nogle amerikanske film, lad os efterligne dem. Det ligner en meget seriøs historie, det her. Det synes jeg gør det meget spændende. Jamen det er noget, vi alle sammen glæder os til. Tak fordi I kiggede med, og vi ses igen snart. Hej. You want my word? You got my word. Let your finger linger through the comments.